ninja. Det rygtet nær og fjern. Hun er ninja. By og land dækket i sværd. Det er en ninja. Han sejrede, han så, han kom. Hun er ninja. Og væk før du fik set dig, hun er ninja. Det rygtet nær og fjern. Hun er ninja. By og land dækket i sværd. Der vil dele over. De var ligesom et kæmpe EU-kapitalist styret af Lego. Der var et stille skøb, men de ved sgu ikke hvorfor. De kan gerne gøre oprør, men de ved sgu ikke hvornår. Så se du at gøre noget, men det lå ikke i det heller. Den skal forandres, men fremtiden er ikke. Ude med anarkisme. Go! Så er vi skønner. Vi spiller bare musik. Der stopper og råber højlydt. Nej! De samfundskritiske skønner. Vi ved sgu ikke hvorfor. De vil gerne gøre oprør, men vi ved sgu ikke hvornår. Så se du at gøre noget, men det er lort ikke i dig lort. Den skal bare slås med fremtiden af ikke. Hvorfor er vi seje? Vi kan tjene penge, men vi gider godt ødelægge arbejdet. Stop for at med dem selv. Stop for at med dem selv. Stop for at med dem selv. Stop for det kilder vi tid. Vi er nemlig under dødskab. Det er Carsten. Det er Carsten derovre. Det er Carsten med K. Hjælpebassist. Nu var Tarmslyng så flinke at sige en lille smule om klimaet. Er I også mega træt af alle dem, der forurener vores klima? Og det er altid alle de andres skyld.
Det er vores klimasang. Den hedder Snot og Slim. Hvad vi har gjort. Snart og Slim. Snart og Slim. Snart og Slim. Snart og Slim. Så klar til at høre noget mere punk, eller hvad? Er der kommet nogen her, der er til punk i aften? I er sikkert her sure alle sammen. Sure på samfundet? Ja! 1, 2, 3, 4! Nu kommer det.
tur nok til jeg snart mur. Tur en lille fucking pige omkring. Snart når du sit boksering. Jeg vil helt på kraft, det er godt. Jeg ved, hvor det er godt. Men det var kraft, er du bare fint strømmer. Jeg vil aldrig blive græs. Nej, jeg vil altid være stærk, du er tilpas. Jeg er faktisk ret utilpas nu. Når det er sagt. Jeg er blevet en luder, der gav mig et. Det føles som en Minecraft-spillet, jeg ved. Jeg er en anden lort, jeg er en stor græsbøde. Det var mig, der er skævt det. Fordi jeg ikke troede, det var en fucking shit. Men det startede lavt, størst og bedst. Nu skal I gå amok. Er I klar? Klar til at gå amok? Kom så, nu skal I gå amok! Kom on! Nu! Jeg er tur, send mig tur. Jeg er tur, når jeg er bare tur. Tur, det er fucking lige omkring. Bare tur, syg bokse, ring. Tak for jeres fede måde at komme på. Det er rigtig dejligt at se jer komme. Vi kan godt lide det. Er I klar til at høre noget af Dødskab Original? Vi har selv skrevet den. Den her, det her det er ikke den sang, nej. Der kommer lige ind imellem. Den her, den handler om en stor union. Så er det med klavir på. Og så er den store og ond. Den lyder sådan her. Ondskabens vej. Og den er farligere end en hammerhaj. Hey, Dødskab! Jeg tror altså, der var nogen her på første række, der slet ikke lyttede efter. Ikke efter vores jeg er nødt til at synge den igen, så de lige kan prøve at forstå, hvad den går ud på. Vi prøver lige igen. Ondskabens vej. Forstår I det nu? Forstår I det nu bare? For den er nemlig farligere end en hammerhaj. Så der var nogen på anden række, der kunne lytte, så kan I også godt. Og hvis jeg ikke har hørt efter, og hvis I ikke kom fra den her ø, så var det sådan, at så jeg, den var farligere end en hammerhaj. Ja, den er så. Stort op! Fint tak. Er der nogen her, der godt kan lide jazz? Og så har vi ikke tænkt os at spille den. Så vil vi gerne spille en sang om en, der hedder Bente. Og hun kan godt lide at bokse. Det har jeg skrevet den.
det på knæk. For boksebænde, gang så igen. Kaster ham med hovedet fast, uden tager på gøn. Stor en dag, vi bokser byen nok. Alle sammen i flok. Stol til bænde, med handsker og rem. Skulle sætte i en stok gav. Med boksebænde, altså klapper leg. Råb til alle dem. Stod det ned, med handsker som lyn. Råbte, jeg bokser i hele byen. Det er virkelig fedt at se jer alle sammen. Ja, det er rigtig dejligt. Ja, det er det. Og jeg vil selvfølgelig gerne lige have et øjeblik til at sige, at det alle sammen er rigtig dejlige. Og at vi skal huske at skåle lidt. Ej, det kan godt gøre bedre. Skål! Ved I, hvad det allerbedste det er ved punk? Det allerbedste ved punk, det er, hvis man giver det en lille bitte smule stivider, så bliver det til thrash metal. Og derfor så vil jeg gerne lige spørge jer om en lille bitte ting. Meget vigtigt spørgsmål, faktisk. Er der nogensinde nogen af jer her, der har set en Baby Doom? Nej, gud er der røv. Tror vi ikke på, tænker jeg nok. Ikke en skid, I har. Havde det rimelig fedt, men så kom der en dude. Jeg er nok en skvatter, jeg har arme af vand. Men der hvad rammer du? Skal det sidste plads?
klar til at høre Carsten spille en mere? Er I sikre på, at I kan klare Carsten spille en mere? Og vi vil sige Carsten! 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 Vores næste nummer, det hedder Kaffe, Smøger og Has. Det er ikke noget. Sådan der, mand. Det er ikke nemt. Man er langt fra, hvor man bor, og man får føde på bordet. Det er at arbejde på kontor, når man er nakkehøj, og man er hæmorrideramt. Har man brug for noget, for livet ikke stramt. Der det er kaffe, smøger og has. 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 Ud med kaffe, smøger og has. Og intet sættes. Kaffe, smøger og has. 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 Tak for i aften. Tak for i aften. Tak skal I rigtig mange gange. Vi er under køleskab. Skål! Skål!
Gå nu hjem, gå nu hjem, gå nu hjem. Jeg tror ikke, de stopper, før vi giver dem et ekstra nummer. Du må få et ekstra nummer, og det er lige sådan noget for sådan nogle punker som jer. Kun fordi jeg er så skide intimiderende, vi ikke tør nogen at spille for jer. Det her, det er en sang, der handler om det, I allerbedst kan lide. Det er anarki.
Kom så, vi kan slet ikke høre jer. Karsten. Ja, det var alt, vi havde. Og hvis nogen skulle bekymre sig om det, så står Und her på spade. Und har spillet spade for i aften. Og det der, det er dødskab! Var der dødskab? Der står der dødskab! Ja, det var alt. I må hilse derhjemme. Tak skal I have. Tak fordi I kom. Det var fedt at se jer komme. I kom dejligt. Tak for jeres fede måde at komme på.